Jeg tror, det er den her vej her. Men vi skal også sove snart. Lige over her. Vi skal snart sove, så det ved jeg ikke, om vi kan nå. Og det var da en fin afslutning af videoen at køre ind og sove et sted. Men så skal det være inden 9 minutter. Det er sådan meget, hvis vi ikke når det. Men det så gjorde vi det i sidste video, gjorde vi det i går. Ja, eller vi kan også bare holde ind på en tankstation, som vi også gjorde, og så bare tanke lidt op. Og så stoppe der, det kan vi godt. Ja, det er den gamle vej her til Uralsk. Det skulle jeg så nok gøre, se noget Netflix og så få uploadet noget mere video. Ja, i stedet for at jeg bare begynder at køre og så kommer to nat, og så har jeg 8 dage mere. Det kan jeg simpelthen gøre i morgen. Så det vil man da have, hvis man har en large garage, 4 driver og gældsfri, så har man da et godt udgangspunkt i spil. Så det skal vi da minimum have, før jeg stopper med Anton. Jeg ved jeg så ikke selvfølgelig. Jeg har ikke tænkt mig at lave 500 del video. Oh, sick. Så jeg har jo ikke været mange af de steder der på 2,3 map nu, som Valencia og de der steder, der har ikke været nu, og Split på Balkan. Jeg har kun været en gang på Cypern. Ja, hvis der er nogen, der ser den her serie, så der er også person at komme til Island, eller vi har slet ikke været i England. Og vi har slet ikke været i Spanien endnu. Frankrig har vi ikke gjort brugt. Nu hest, og mange steder har vi ikke været. Så jeg synes, det er for tidligt at bare sådan slutte serien af. Det er også hyggeligere for mig, at jeg snakker dansk nu. Regner vi. Jeg bliver nødt til at stoppe. Fordi jeg skal kigge på, hvor p-tasten er her. Ja, det var nok drive by you. Nu har jeg taget det af igen. Tryk to gange. Vi har altså kun 6 minutter tilbage, det er også lige meget, så ja, det er fordi den sidste del video, tror jeg, kun er 10-12 minutter, så jeg er nødt til at, sådan, at bruge altid, netop bliver den del kun 6-7 minutter. Ja, så alle de andre dele, de er 24,5 minutter, så kommer der på sådan en del på 5 minutter.
del 95, det er rigtigt nok. Ja, del 95 det her. Og mine tanker sådan på fremtiden med, med den her profil er, at hverken bliver gældsfri. Jeg har den garage der med fire driver, men vi har så en gæld på 300.000. Så får den gæld væk i hvert fald. Og så er det så set bare ved at gå i gang med at købe garage nummer 2. Og ansætte nogle, så kan man ansætte 5 mere. Så skal vi også opgradere trokken her. Jeg er heller ikke færdig med at opgradere den her trok her. Så skal også bruge over 100.000 på det. Vi skal også sove. Det skal vi da. Sove der. Så nej, jeg kan da ikke køre det op. Så jeg kan ikke sove der. Andet sted. Men vi kan godt køre ind og tanke. Du er der ikke køre derind. Vi kan sove derhenne. Jeg tror, vi skal gøre. Skal jeg så holde der? Det gør vi så bare holde os lidt skævt. Vi holder her. Ja, det gør vi. Og ja, lad os så lige sove. Så husk det. Der. Driver Alice has level up. Ja, vi har 50-49.000. Og ja, vi stopper her. Sådan der. Vi har stadig de unge der, der står og snakker dernede. Og har 5 minutter. Ja, jeg gider ikke at forklare så meget nu. Jeg har forklaret det, hvad planen var der med at blive gældsfri og betale den her gæld her. Skylder, ja, vi kan låne 130, så skylder nok 370.000. Skylder 370. Har 49. Så vi har altså stadig en gæld på 370. Så det synes jeg, at vi skal opgradere trokken og sådan noget. Så vi synes ikke, vi er færdige nu med det her. Jamen, det er mig, John Olsen, Monko TV, og jeg har simpelthen nu klokken 21.35. Det er fredag aften.
tror det er 12. oktober. Og jeg har simpelthen optaget 95 dele Judo Truck video med den her Anton siden tirsdag aften klokken cirka 22. Eller 21.30 omkring nu. Startede 3 dage siden tirsdag aften med den der Anton profil. Det har jeg optaget. Vi har optaget på video det hele. Ja, og jeg ved ikke, det er del 95, og jeg er så 40 dele bagud her. Ja, jeg er 40 dele bagud nu, del 55 er online, og del 56 er på 84%, det vil jeg lige skrive ned her. 84, om den så kører stadigvæk. Og tager sådan en time, ja, 85, den kører, den lige skiftet til 85 og 57. Ja, jeg har en del uro i min baggård nu, der står en stor gruppe teenage-drenge og står der sidste 2 timer. De står rimelig tæt på min altan i time. Og jeg har en lille uluftningsvind, jeg har lukket min altandør her. Men jeg har et uluftningsvindue, der er åben. Ja, det står også og hører musik derude, så jeg synes bare, det er lidt mærkeligt, fordi jeg har jo ikke 200.000 subscriber på YouTube. Jeg er en gammel mand, ældre YouTuber. Jeg fylder 52 år næste gang. Jeg har lidt over 10.000 subscriber, 10.100 eller sådan noget. Jeg er jo ikke nogen mega YouTuber på nogen som helst måde. Så jeg synes, det er sådan lidt mærkeligt, at teenager begynder at stemme sammen i en baggård og står over flere timer. Det virker sådan lidt mærkeligt. Ja, det er også fordi jeg har filmet rigtig mange gange fra min altan. Det gør så ikke mere. Jeg filmer ikke ude fra min altan ned mod min baggård. Jeg kan selvfølgelig ikke undgå, når jeg filmer fra min lejlighed. Jeg nogle gange filmer lidt ud af vinduerne. Men det der med at sidde på min altan og sidde og filme ud ned i baggrunden, det har jeg gjort mange gange. Det har jeg stoppet med nu, efter jeg er blevet så kendt. Så der er mange af dem, der følger mig på YouTube og min vlog, de har jo set min baggård dernede. Og det er jo så blevet en rigtig kendt baggård, desværre. Og det er derfor, jeg er også unge YouTuber og nu ting, der kommer. Ja, det er ikke noget, jeg gør noget ved. Men som sagt, min fryser er gået i stykker. Men jeg lader den lige stå her, for jeg ved altså ikke, om jeg kører videre. Jeg tror ikke, jeg kører videre. Det gør jeg ikke, ved du, jeg synes bare, at jeg skulle lukke den ned her. Jeg skal genstarte min circuit. Det gør vi. Og luk. Og så simpelthen genstarter nu her. Genstart. Genstarter. Men mit fryser er jo gået i stykker. Og som jeg har forklaret flere gange her, gjorde tirsdag. Efter midnat hører Mads beepen lyd her. Og jeg har simpelthen taget 6 bøffer, spist 2 bøffer i nat. Men jeg har 2 mere bøffer, der skal steges alle sammen nu. Faktisk temperaturen også for høj, den er på 7 grader. Den er faktisk for høj, jeg skal ikke åbne for lang tid, fordi den er også nok på et stykke. Den er 7-8 grader, den er for høj, men jeg har noget ost. Ja, og kakaomælk er en mulig måde at drikke det her. Jeg kan selvfølgelig ikke have min madvarme super meget. Derfor lukker vi lige igen her. Og jeg skal til at stege bøffer om lidt. Så. Hov, ja, nu er du mistet strømmen. Jamen, tak for at se med. Det var 95 dele. Godnat, tak. Godt.